der nogen, der har lige fået en lille timer nu. Det var dejligt. Og jeg har lidt tørst, jeg kan lige rosiner. Det var dejligt. Jeg kan godt trænge til lidt mere. Jeg synes faktisk, det har været lidt svært at mærke. Hvad er det? Giftet. Rosinerne. Stop for gift. Jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at kigge lidt ned i knivskuffen. Knivskabet. Bare sådan. Der er nogen, der har taget en kniv. Hold da kæft, er det? Hvor fanden er det knive? Nej. De stiller en skraldespand derinde i stedet for. Med skræk. Nej. Jeg er sgu lidt bange. Jeg synes, det var lidt mærkeligt, at de havde skiftet knivene ud med skraldespanden. Det her, det er en selvbiografi. Jeg skal altså lige på toilettet. Hvad fanden er det? Stop bil! Hvorfor starter du ikke? Nej, det er bare fordi det er en legetøjsbil. Åh nej! Hjælp! Han er syg! Hjælp! Vi må op i trappen igen! Jeg tror, jeg slår fra mig. Der skulle ikke være nogen omkring mig. Men det er sgu dejligt. Udsigt lige her. Snot har i nakken. Smeltet faktisk lidt i ham. Nu leger vi.